Årsager til, at din køkkenvask er stoppet, skyldes ofte, at vandlåsen under vasken er blokeret af madrester, fedt eller kaffegrums. Den stoppende prop sidder ofte i bunden af vandlåsen under vasken. Det betyder, at vandet ikke kan ledes væk gennem afløbet. Problemet bør ikke forsøges løst med stærke kemikalier, da kemien kan skade tætningspakningerne i kloakrørene og forurene naturen. Med en billig gummisvupper kan du nemt selv løsne proppen. Svupperen kan løsne og fjerne proppen, så afløbet igen fungerer korrekt. Med et par hurtige ryk i svupperen skaber du et overtryk og undertryk, som løsner proppen. Sådan bruger du svupperen korrekt. Det er vigtigt, at overløbshullet i vasken holdes tæt, for at svupperen kan rykke proppen løs. Hold derfor en våd klud over overløbshullet, når du bruger svupperen. Du kan også holde overløbshullet lukket med et stykke bredt tape. Vasken bør være fyldt halvt op med varmt vand. Sæt svupperen over vaskens afløb. Med små, hurtige tryk og træk i svupperen løsner du proppen. Når der igen er træk i afløbet, bør du skylle efter med varmt vand for at skylle urenhederne ud. Nu bør dit vaskeafløb fungere korrekt igen. Undgå fremtidige forstoppelser af afløbet ved ikke at hælde fedt, kaffegrums og grove madrester i afløbet. Så frem svupperen ikke kan løsne proppen i afløbet, må du prøve at skille vandlåsen. Sæt først et fad eller en spand under vandlåsen, der indeholder en lille smule vand. Vandlåsen er konstrueret af flere plastdele, der er skruet sammen med gevind og tætningspakninger. Årsager til, at din køkkenvask er stoppet, skyldes ofte, at vandlåsen under vasken er blokeret af madrester, fedt eller kaffegrums. Du løsner forsigtigt samlingerne ved at vride på dem. Hvis forskruningerne sidder stram, så kan du bruge to små klude til at holde om den, når samlingerne skal løsnes. Du kan trække en klud eller en svamp gennem rørene. Nu renser og skyller du delene i ren vand i en anden vask. Pas på, at pakningerne ikke forsvinder. Herefter samler du vandlåsen igen og vær opmærksom på, at alle pakninger monteres korrekt i alle samlinger. Efter samlingen af vandlåsen bør du teste afløbet. Lad vandhanen løbe kortvarigt for at se, om afløbet trækker ordentligt igen. Der skal gerne dannes en pæn lille virvel ved afløbet. Til sidst kontrollerer du, at vandlåsens samlinger er tætte. Tryk lidt tørt køkkenrullepapir mod samlingerne for at se, om der siver vand ud mellem samlingerne. Efterspænd om nødvendigt samlingerne. Fremgangsmåden til at rense en stoppet håndvask er den samme som ved køkkenvasken. Hvis afløbet stadig trækker dårligt, efter du har prøvet at rense med svupperen og renset vandlåsen, så sidder proppen nok længere ude i afløbsrørene. Du bør kontakte dit boligselskab, der vil bestille et professionelt kloakfirma til at rense afløbet med kraftigere værktøjer. Kontakt dit boligselskab, hvis du har spørgsmål.